nu hvor du gerne vil have monteret sådan en cylinder her, så skal du for det første, så skal du have noget ståluld, eller noget rigtig fint sandpapir. Og så skal du i gang med at gøre papfladen fuldstændig ren. Så du, når du sætter en finger på den og kører over, så skal du stadig kunne mærke noget ujævnhed overhovedet. Ellers så kommer det ikke til at holde tæt, eller så bliver det meget svært at få til at holde tæt. Så nu hvor det er gjort, så kan I jo så kan I så mærke efter. Og så skal jeg også gøre det tilsvarende på cylinderet. Hvor bundpakken skal sidde, og hvor toppakken skal sidde, og toppakningen der. Okay, så står I her med jeres stempelring, jeres clips, krydspind og stempel. Det I så vil starte med her, det er, at I tager jeres stempelring her. Og så tager I bare noget totaksolie, og I sætter på i jeres fingre, det er faktisk nemmest. Så bare lige hælde lidt ud af jeres fingre, I må gerne hælde ud over stemplet, hvis det er det. Ja, det skulle ikke skyld i. Det skal være specielt meget, jeg kommer nok til at spille til en 1,5 liter eller noget. Ikke så meget, nej. Så tager jeg bare jeres stempelring her, og så kører jeg bare stempelring rundt i det her. Indtil den sådan lige er soaked. Så lige er våd, ikke? Det er godt. Så kan I så se her rundt på stemplet et eller andet sted. Der er der sådan en lille pind. Den er lige der faktisk, jeg er lige gået forbi den. Den der lille der, sådan en lille pind, der lige stikker ud, kunne man næsten kalde det. Det I så gør her, det er I tager rundt om det sted. Altså det må jeg fandme godt, hvad fanden I har lyst til, men det er lige nemmest at gøre det sådan her. Hvad fanden lige føler for. Så kan du bare tage den her, en af siderne her. Så stik den sådan. Så sæt en finger på. Så tryk den sådan lige lidt nedad, så den er nede i hullet. Så tager jeg med den anden finger, og så bare skubber ud af. Indtil den lige pludselig klikker på. Sådan der. Ja, så skulle den bare presses over, så sidder den jo egentlig på. Så var det så nemt. Så er den jo fuld af totaksolie også. Det er jo ikke dårligt. Når det så er, I skal montere den i cylinderet, hvis I ikke får set det senere i videoen, så skal I bare trykke den her sådan sammen rundt om den her lille lort her. Så skulle den gerne blive låst, så den ikke kan gå sådan side til side, ikke? Nu tager jeg så jeres lille tang. Spidstang, hvad fanden det er det her? Det er lige den mindst spids, jeg kunne finde. Det skal være sådan en rimelig spids en, for det nemmeste i hvert fald. Så kan I se, det her det er sådan C. Det er sådan C-clips, som de bliver kaldt. Der tager I bare med klipsen lige her, så tager I lige direkte ind over det der lille udhak der er. Så skal I bare have den ind i en af siderne. I behøver ikke have krydsbinden ind først. Det er en grund til. Og så skal I bare prøve sådan at snore den ind. Så tager I bare den der side først, som jeg har taget ved der. Lidt længere ind på midten af den. Ikke? Så kører I bare ind på her. Så snorer I den bare sådan rundt. Så skal I for det første, så skal I ordentligt fat ved den her, så den ikke snor af hele tiden. Nok ikke have noget olie i fingre på det eller noget som helst. Jeg tror også normalt, så skulle man bare kunne trykke den ind. Ja, okay. Du kan også gøre det sådan, at du guider den anden del ind først, og så prøv at få trykket den ind. Det er nemmest at trykke den ind, hvis du ikke har specielt små fingre. Kan du bare trykke den ind med den samme værktøj, du brugte lige før spidstang. Og eller lige kan skruetrækker. Dår med et eller andet. Så, nu sidder den inde i indhakket. Det var da utroligt nemt. Og hvis du har sådan en med 2 af de der små udhak derpå, så skal du for alt i verden, du skal passe på med at trykke den for meget sammen. Fordi bliver den her for slap, så holder den ikke ved noget, og så hopper den bare lige så stille ud, indtil den så er ude i de cylinder. Så stikker ned i krumtapshuset. Eller krumtappen, hvem ved. Men ja, så når du har krydspind her, så er det bare lige hælde noget olie ud over. Det skal ikke være specielt meget. Så kører du egentlig bare frem og tilbage og smører lortet rigtig godt ind. Så kører det lige direkte ind. Så har du den anden side her, hvor du ikke har nogen klips i. Så sætter du bare den her ind i. Så kan du se hernede fra. Så kan den bare lige komme ud sådan der. Så er det perfekt. Så er den lige til at smide over på nålelejet over ved over plejestangen der på krumtappen. Fordi så kan du lige få den ind her. Få fat i noget her med krydspinden i plejestangen der, det hedder nålelejet. Og så kan du bare trykke resten af vejen ind. Så er det egentlig gjort. Så er det samme skål, du skal herover, som du skulle i den anden side. Det kommer jeg ikke til at vise, fordi det er umuligt at filme for mig. Men det er jo det samme koncept. Du skal bare have den der lille lort herind. Den lille klips her. Den skal bare ind her også. Det kan lige trykkes længere ind, ikke? Og så skal den jo bare længere ind.
Eller ind og ligge som den anden side. Yes, det er så starter med, det er så I bare udvider jeres krumtap så meget som muligt, så det har så meget plads at arbejde med som muligt. Så tager I jeres stempel. Spørgs clips. Der er mange folk, der putter papir ned i krumtapshuset, fordi de er bange for, hvis de taber den der ned, så får de den aldrig op igen. Og noget vigtigt, jeg glemte at sige, det er, at der vil altid være en pil på toppen her. Det er svært at se der af. I kan simpelthen se, jo lige der. Der vil altid være en pil på stemplet. Den skal altid pege ud mod, hvor udstødningen er. I jeres tilfælde, hvis I har en vandret motor, så skal den jo så vende nedad. For mig, så skal den jo vende udad mod fronten af scooteren, fordi det er der, hvor min udstødningsbord den kommer, og så udstødningen kommer derhen af. Og det er også, det er meget vigtigt, fordi så har I den her lille, hul her, indtil indsugningen. Normalt er det er så ikke for mig, fordi sjov motor, ikke? Men den skal helst ikke være ude mod udstødningen. Ved I, hvad man også skal huske? Man skal fandme lige have et nåleje ind her, så man faktisk skal bruge det hul der til noget. Så det får jeg lige fundet frem. Så nu hvor jeg har det her nåleje her, så tager I bare jeres totaksolie igen, og så egentlig bare lige hælder ud over den. Og det er ligesom alt andet ikke specielt meget. Så er det ikke for let. Kører egentlig bare ligesom krydspinden, og kører egentlig bare rundt i cirkler. Så ringer vi lige over det hullet her, det var lige så nemt. Sådan der. Så var det fandme done. Så skal vi lige have vendt stemplet rigtigt igen. Sådan der. Se om vi kan få ramt plet. Men vi rammer fuldstændig ved siden af. På sådan en hånden her, så er det originalt 12 Ø12 krumtap med plejestangen der. Ja, du skal have der et Ø12 cylinderkit. Selvfølgelig. Skal vi have den med bøjning på den? Så bare lige få presset krydspind ind. Det kan I gøre med en dorm, en spidsstang, eller bare jeres fingre, hvis I kan komme ind med dem. Det skal vi gøre med bunden der. Men der tager jeg bare jeres krydspind ligesom sidste gang. Det skal ikke være en større kamp, end det var før. Og så kører I den bare ind i hullet der. Så er I egentlig færdig. Så har jeg monteret stemplet. Så kan jeg lige vise jer, hvad jeg skal efter. Okay, så har vi så cylinderet her. Der skal også smøre selvfølgelig. Så det I gør, det er, at I tager 2 fingre, 3 eller 5 I ved. Eller 1. Så tager I bare lige hælder noget olie ud over. Det behøver ikke være specielt meget, som sagt. Så kører I bare rundt inde i cylinderet med det her olie her. I begge ender. Pas på med at få det på pakfladerne, fordi der er en grund til, at det skal være der. Kommer jo ikke smurt fra fabrikken af pakfladerne, vel? Jeg har så lige taget lidt for meget, men af det. Svømmer det jo bare i det, så får det jo noget smøring til at starte med, som det jo egentlig også helst skal have. Hvis der er noget på pakfladerne på den ene eller anden side, så tager det væk. Tager jeres fingre af, så jeg ikke får noget på pakningerne eller pakfladerne, når jeg skal montere cylinderet på selve scooteren. Blokken der. Så. Det var det ikke særlig svært. Har jeg så jeres bundpakning her. Den starter jeg selvfølgelig bare med at sætte på. Det er jo lige så nemt. Det er lige meget, hvordan og hvorledes den vender. Ellers så skal dine instruktioner i en instruktionsbog, der følger med cylinderet, sige, hvor den skal sidde henne. Vi ved i hvert fald, hvor den skal sidde. Sådan cirka. Men ja. Så tager jeg cylinder. Og så tager jeg så og prøver at få pakningen væk. Og finder den der lille dubidut, der jeg har snakket om der. Den er så over på min side, så I kan ikke lige se den. Men I skal få den centreret så meget som muligt af stempelringen her. I skal få centreret af stempelringen så meget som muligt rundt om den her lille lort. Og så bare trykket stempelringen fuldstændig sammen. Jeg vil gerne lige holde det omvendt. Det var lige væsentligt bedre. Og så kan I lige tjekke, om den stempelringen sidder ordentligt ved, når I har trykket den fuldstændig sammen. Om I så kan rykke den fra side til side. Man kan lige stå og lege lidt med det her, specielt når man ikke lige har noget lys på den ene side. Og ikke lige har 17 hænder. Så bare tage den fra den ene ende af. Den trykker sammen der, og så sæt den over der, og så får det helt op for helvede. Så var cylinderen kommet på efter lidt snørket.
Struggle med lortet. Men så skal vi jo topstykker på. Det var ikke lige så svært i hvert fald. Så renser vi de hurtigt. Toppakning her. Hvor toppakning skal være, hedder det. Det er lige. Underrøvsrens. Så kan det lidt igen. Jesse. Fuldstændig lige meget, hvordan du vender og drejer. Du skal bare sidde der. Du kan også bare sætte den på selve topstykket. Det var egentlig nemmere. Det her det er så ikke det 80 kubik topstykke, der skal være med til sådan en her cylinder her, fordi jeg kan ikke finde nogen steder, de sælger den ikke for ny af. Så det får bare en Athena 70 kubik. Altså en 72-73 kubik, så det er 47,6. Topstykke. Kører med. Mange folk lige har kørt med det før, så det kører helvede til. Eller helvede til godt, det kører ikke lort. Bare mange folk, der ikke kan lide cylinderet, fordi at det er så billigt, og så er der noget, ja, hvad er Kina bras, men det får vi lige at se, om det er. Om det er noget Kina lart, eller hvad fanden det bliver til. Men ja, så skal vi egentlig bare have pakningsfladen renset. Det er jo ikke særlig svært. Og det er metalpakningen, der skal sidde der. Den skal den satan ned med være varm i hvert fald, så den skal begynde at smelte. Kan vi ramme? Kan vi sætte ned med. Så er det i bunden. Sådan der. Så skal I bare have krydsspændt. Så tager jeg bare den der. Så tager jeg den der modsat over. Så tager jeg den her modsat over. Den der modsat over. Den der modsat over. Gør det sådan 3 gange med efterspænding, så holder det i lang tid. Lad os for fucking gjort det.